Pinar skriver, burde det ikke snart blive nemmere at få permanent opholdstilladelse, når man er født og opvokset i Danmark og er i gang med videregående uddannelse? Jo, altså, som sagt, vil vi gerne have et uddannelse til og med i forhold til permanent ophold, og dermed jo også statsborgerskab på et tidspunkt. Men generelt er det sådan, at vi har det egentlig sådan, at man født og opvokset i Danmark, har aldrig prøvet andet, så burde det være, som det var under sidste var en socialdemokratisk statsminister, nemlig at, at så kunne man få et pas i eksamensgave, når man var færdig med folkeskolen. Så altså, udenom det her med permanent ophold.